Anden omgang. Flot, Mike! Sådan! Ja! Sådan! Du er klar igen, du er glad. Du sidder ikke en skid. Kom nu, Benjamin. Frem med venstre, kom nu. Ja, godt. Ja, flot, Mike. Fra igen. Rigtig, Mike. Gode parader. Dyb med. Ud og ramme igen derudfra. Kom, Mike. Dyb med. Kom med, ja, godt, Benjamin. Række lidt. Kom nu, Mike. Ikke gå i stå. Jeg har med her. Flot, Mike. Men hold midten, Så du holder ham. ja, godt. Ja, ja. Sådan! Kom til igen. Kom nu. Kom, Benjamin. Kom nu igen. Udfra igen, Mike. Arbejde udefra. Så ikke slå hårdt. Hurtigt stød. Lige højre. Kom. Ja, godt, men hele tiden venstre, hele Den tiden. er hurtig. Kom med. Kommer først nu. Ja. Kommer først nu, Benjamin. Og ikke andet. Godt. Op og tager det, Mike. Kom nu. Kom nu. Ja. Kom nu, Benjamin, med. For langt. Ja, fint. Ja, så langt, så vi kan igen, Mike. Pres ham på benene, han er træt nu. Ind over med højre, der er plads nu. Højre dyb, højre dyb. Hætte på højre. Ja, kom først udfra. Udfra med lige stød. Kom nu. Kom nu, Benjamin. Hold ham til. Tag med den. Halvvej. Kom nu først udfra. Ja, godt, Benjamin. Ind over med den højre. Kom nu, Mike. Vis du vil noget. Lige med den igen. Ja, godt. Kom nu der, Mike. Kom nu, Benjamin. Kom med, Mike. Fortsæt det udfra. Kom nu. Hurtigt, hurtigt. Et nyt, Benjamin. Kom nu, hurtigt hen det arme. Okse, Mike. Du får masser af point hurtigt det her. Nu. Ja, fint. Kom. Ja. Godt slået. Ja, godt. Arbejde igen. Arbejde igen. Op med Mike. Ja. Ja. Igen, Mike. Udfra. Hånd op. Han er træt nu, Benjamin. Du er dig. Han er træt. Kom nu. Kom nu. Kom først, Mike. Kom. Kom mere. I højre. I med højre, Mike. Prikke. Prikke nu. Stille gang igen, Mike. Godt så. Sig til højre, Mike. Kom nu. Række lidt. Ja, fint. Først igen, Mike. Op med hænder. Først med den, Mike. Kom nu først. Stop. Godt. Kom nu først. Kom nu, Mike. Klar igen. Ja, godt, Benjamin. Godt til nu, Mike. Kom først. Ja. Op med den. Kom først igen. Stop.